Amerikanske stemmer. William Carlos Williams, 1883-1963. Dans Russe. Hvis jeg, når min kone sover, og når babyen og Kathleen sover, og solen er en flammehvid skive i silkefin tåge over skinnende træer. Hvis jeg i mit værelse mod nord danser nøgen, grotesk foran spejlet, svinger med skjorten over mit hoved og synger blidt til mig selv. Jeg er ensom, jeg er ensom, jeg er født til at være ensom. Det er bedst sådan. Hvis jeg beundrer mine arme, mit ansigt, mine skuldre, flanker og baller mod det gule rullegardin, hvem vil da påstå, jeg ikke er familiens lykkelige geni? Total ødelæggelse. Complete destruction. Det var en iskold dag, vi begravede katten, tog dens kurv og satte ild på den. Ude i baggården, de lopper, der undslap jord og ild, dræbtes af kulde. Vindene. The winds. Der glider kant mod kant, og lader de skarpe kanter mødes. Nordenvindene i marts. Blæser barken bort fra træerne, jordsmåndet fra markerne, håret fra pigernes hoveder, skjorterne fra mænds rygge, tagene fra husene, korset fra kirken, skyerne fra himlen, pelsen fra vilde dyrs ansigter, skorpen fra skurvede øjne, skællene fra vanetanker og mænd fra deres koner. Enkens klage ved forårstid. The widow's lament in springtime. Lament, lament. Sorg råder i min have, hvor det nye græs flammer, som det har flammet så ofte før, men ikke med den kolde ild, der lukker sig om mig i år. I 35 år levede jeg med min mand. I dag står blommetræet hvidt med masser af blomster. Masser af blomster tynger kirsebærtræets grene og farver nogle buske, gule og nogle røde. Men sorgen i mit hjerte er stærkere end de. For skønt de var min glæde tidligere, så jeg dem i dag og vendte mig bort i glemsel. Min søn fortalte mig i dag, at i engene over ved skovbrynet så han et væld af hvide blomster. Jeg ville gerne gå derover og falde ned i blomsterne og synke ned i mosen under dem. Jagterne, the yachts, kæmper i et vand delvis omsluttet af land, der beskytter dem mod de for tunge stød fra det utøjlede hav, som hvis det lyster, torterer de største skrog, de bedste mand formår, at stille op mod dets tampen, og sænker dem nådeløst, insektagtige i dis, gnistrende i skyløse dages. Korte glans glider de i vinden med brede bunende sejl, væltende grønt vand om deres skarpe borge, mens mandskabet kravler over dem som myrer, tilser dem omsorgsfuldt, gør los og holder fast, når de drejer, krænger sig og står, når de igen har fanget vinden side om side mod målet. På en velbeskyttet arena er åbent vand omgivet af mindre og større fartøjer, baskende psykofanter, der slæber sig efter dem, syner de unge sjældne, som lyset i et lykkeligt blik, livfulde med den ynde, der ligger over alt, hvad sindet føler er frit, sorgløst og naturligt at begære,
Søen, der holder dem, er lunefuld nu, slikker deres glinsende sider, som for at føle sig frem til den mindste sprække, men fejler aldeles. I dag ingen dyst, så kommer vinden igen. Jagterne sætter sig i bevægelse, manøvrerer for start, signalet går op, og afsted står de. Bølgerne kaster sig mod dem, men de er for godt bygget og slipper igennem, skønt de tager sejl ind. Arme med udstrakte hænder søger at gribe om bogen. Kroppen kastet desperat foran dem bliver slynget til side. Det er en sø af skvulpende ansigter i smerte, i fortvivlelse. Indtil kappestridens rejsel åbenbarer sig overvældende, og havet bliver en eneste forvikling af vandige legemer, tabt for en verden, der bærer, hvad de ikke kan holde, lemlæstede, besejrede, forladte. Rækkende fra de døde for at blive taget op, skriger de, synkende, synkende, deres skrig stiger i bølgerne, endnu mens de adrætte jagter stryger forbi. Til en hund, der lå såret på gaden. To a dog injured in the street. Det er mig selv. Ikke det sølle dyr, der ligger der og hyler af smerte. Der bringer mig til mig selv med et sæt, som ved eksplosionen af en bombe, der har lagt hele verden øde. Jeg kan intet gøre, undtagen synge om det, og på den måde finder jeg lindring for min smerte. En døsig følelsesløshed drukner mine sanser, som havde jeg drukket skarntyget saft. Jeg tænker på René Char's digtning og alt det, han har set og lidt, som har fået ham til at tale om starbevoksede floder, om påskeliljer og tulipaner, hvis rødder de vander, og den frit flydende flod, som bader smårødderne under de sødt duftende blomster, der befolker Mælkevejen. Jeg mindes Norma, vores engelske sætter i min barndom, hendes bløde ører og udtryksfulde øjne. Hun fik et kul valpe en nat i vores spisekammer, og jeg sparkede til en af dem, da jeg i min forfjamskelse troede, at de bed hendes bryster og ville flå hende ihjel. Jeg mindes også en død hare, der lå harmløst på en jægers udstrakte hånd, som jeg stod der og så til. Tog han en jagtkniv og joden med et brøl af latter op i dyrets intime dele. Jeg besvimede næsten. Hvorfor må jeg tænke på det nu? Den døende hunds hyl skal jeg slette ud, som bedst jeg kan. René Char, du er en digter, der tror på skønhedens magt til at vende ondt til godt. Jeg tror også på det. Med opfindsomhed og mod skal vi overgå de stakkels umælende dyr. Lad alle mennesker tro det, som du har lært også mig at tro det.